Hej, jeg spiller Fiora bot. Måske lidt dumt, for hun plejer at være top, men jeg spiller stadigvæk hende bot. Så jeg har tænkt købe AD, som jeg altid gør. Forresten er jeg også ny på YouTube, så jeg kan bare se min film. Det vil jeg blive rigtig glad for. Ja, vi er lige startet herinde ved hvor jeg skal op på 100 her. Så gamet vil måske starte her snart. 1 minut. Måske en lidt længere tid. Ja. Måske er det ikke filmet så godt, men jeg håber stadigvæk, I vil se det. Ja. Ja.